Kapitel 23. Sandheden må frem. Megamonke satte fuld fart på scooteren, og gruppen kørte væk fra militærbasen. Lukas sad klemt under kæmpeabens ene armhule, Jumpkit under den anden og overskrevs på nakken af Megamonkey sad Pixie, og bagerst klamrede med jorden så fast til abens lange numsepels. Scooterens støddæmper var presset helt i bund, og den knagede og klagede. Aben slingrede så voldsomt, at Lukas frygtede, at de ville ende som asfaltsalat. så koncentrer dig dog, dit udulige pelsvæsen, vrælede majoren. Megamonkey fortsatte med fuld gas og stramt underbid. De nærmede sig byen. Gadelygterne begyndte at lyse vejen op. Længere fremme kunne Lukas se en mand dingle ud fra et værtshus. Manden lænede sig op af et sandvidt med teksten altid tid til en top på Tonis. Åh, oh shit, mumlede manden. Ikke, <tryk> ikke igen, sagde han, da kæmpe aben og de fire andre fræsede forbi på pizza pizza-skuderen. Drej til højre i næste kryds, råbte Lukas til aben. Han dirigerede Mega Monkey mod huset, mens han holdt øje med nedtællingen på Erlings telefon. De havde 28 minutter, før det store angreb ville ramme huset. Endelig drejede de ned af Grønbæksvej. Lukas fik Mega Monkey til at stanse og parkere scooteren foran Erlingshus. Majoren sprang af og skulle til at råbe, ej, det af aben. Men Lukas tyssede på ham og trak hurtigt hele banden ind i haven. Mine forældre er hjemme. Hvad skal vi gøre? spurgte han. Vi må få dem ud af huset øjeblikkeligt. Med sådan et angreb på vej, kan vi ikke have civile til at rende i vejen, bier med majoren. Det er helt umuligt. Jeg aner ikke, hvordan det skulle kunne lade sig gøre, pevede Lukas. Kan du ikke lokke dem ud af huset med et eller andet? Måske med nogle guldmønter eller en kæmpe svamp, spurgte Jomkid forsigtigt. Megamonkey stak sin store krab ned i den lille rygsæk og trak en banan frem. Han holdt den op foran ansigtet på Lukas. Nej tak, Monkey. Hverken bananer, guldmønter eller kæmpe svampe kan lokke mine forældre ud af huset. Han sukkede. Erlings telefon viste, at der var 23 minutter til angrebet. Der er kun én ting at gøre, sagde Lukas. Jeg må fortælle dem sandheden.